Hej med jer. Jeg har en vigtig besked til jer fra Guds side. Det er sådan, der er en konstant krig oppe i himlen. Det åndelige verden, det spirituelle verden, den er levende, ligesom mig og dig. Lad mig forklare dig. Vi har en krop, vi har en sjæl, og vi har en ånd. Og vores krop kigger hele tiden ned til jorden, efter alle de fristelser og lyster jorden af verden kan give os. Imens vores sjæl kigger op til himlen og syger Guds rige hele tiden. Og så har vores ånd, det har vi fået, da Jesus pustede i vores næse. Derfor vi lever i dag. Og det er sådan, at Jesus ankomst, det har aldrig været så nær. Om du tror eller ej. Det er min pligt som kristen advarer dig. Og syg Guds nærvær, syg Guds rige. Imens du kan, det siger i bogen, Isaias bog 55, at vi skal syge Guds rige, imens vi kan finde det. For der kommer et tidspunkt, hvor Helligånden forlader det her i jorden. Så det er forsinket for dig. Så syg Guds nærvær. Hvornår har du sidst snakket med Gud? Overlader dit liv i Guds hænder. Fordi Gud elsker dig, elsker mig. Han døde på kross på vores synder. Og Gud siger i Hebræus 10:25, siger Jesus, dem der bekender mig for mennesker, han vil også bekende for min far, som er i himlen. Mens den, som fornægter mig over for mennesker, kan vi også fornægte over for min far, som er i himlen. Så jeg håber, at du beslutter dig til at overlade din sjæl i Guds hænder. Jeg ønsker dig godt nytår.